Mathias From, en Metallica-debut til dig, som vel er helt perfekt. Både en sejr og et mål. Du kunne vel ikke ønske dig noget bedre? Nej, jeg er glad for, at vi vandt i hvert fald, så det er det vigtigste. Og der er ikke så mange rosende ord om dit eget mål eller din egen præstation der, eller hvad? Nej, jeg skal lige i gang. Jeg har ikke spillet en kamp endnu den her sæson, så der er noget arbejde på. Og nu kommer du fra nogle ligaer, som vel på papiret i hvert fald har et højere niveau end Metallica. Hvordan synes du, at niveauet var her i Metallica, din første Metallica-kamp? Jamen, jeg synes egentlig, det går hurtigt nok. Så ja, lidt af den samme stil, det jeg kommer fra. Det er vigtigt, at vi tager nogle bedre beslutninger om pucken fra egen zone. Ellers så synes jeg, at det er god stemning i handen og fedt at spille her. Men du er ikke nervøs for, at du sagtens skal være med her i Metallica'en, og at du har niveauet til det? Nej, det håber jeg. Det håber jeg har. Tillykke med aftenens sejr og aftens debutmål. Tusind tak.